Hej og velkommen til Biologi C. Vi skal snakke omkring dominant og recessiv nedarvning af et enkelt gen. Senere skal vi se på, hvad der sker, når vi nedarver 2 gener på én gang. Men vi tager fat på noget meget velkendt. Kromosomerne. Det vi har her, det er vores karyotype, eller hele genomen for mennesket. Lige inden mitosen den finder sted, altså almindelig celledeling, så er kromosomerne meget tydelige. Den kan man line op, 2 og 2. Og der er det specielle ved det, at hvis man nu går ind et helt bestemt sted på et kromosom, så har man et helt bestemt gen. Og det her helt bestemte gen, det har en bestemt egenskab. Det betyder, at man kan gå ind og sige, at AB0, blodsystem, blodtyper, det findes på kromosom nummer 9, lige præcis der. Vævstyperne, det ligger lige præcis der. Rhesus, er man rhesus negativ eller rhesus positiv, det ligger på kromosom nummer 1, lige lidt op foroven. Så er det sådan en helt bestemt placering eller lokation, om man vil. Vi kalder det nemlig et locus. Det er altså det sted, hvor genet det sidder. Men hvordan nedarves det? Rødt hår, lys hud, grøn øjenfarve, brune øjne. Der er nogle, der er dominerende, og nogle, der er recessive. Dominerende, det giver næsten selv. Recessive, det betyder, at de viger. Så hvis vi har en dominant og en recessiv, så er det sådan en dominerende, der kommer til udtryk, hvis man har begge gener. Det skal vi prøve at se på. Vi har nu har taget 2 homologe kromosomer og sat op. Jeg skal lige sige, at nu bruger jeg mange nye ord her. I genetikken, der har vi rigtig mange nye ord. Og det er sådan, at man er simpelthen nødt til at lære dem og lære betydningen af de her ord. Til sidst, der kommer jeg lige med en forklaring på nogle af de mest nye ord, der kommer her. Men vi har altså 2 homologe kromosomer. Hvis vi lige går tilbage, så er det altså dem, der passer sammen 2 og 2 her. De har et gen. 2 allelle gener. Allelle, de betyder næsten ens. I det her tilfælde er det for øjenfarven, det er det, vi skal kigge på i dag. Den ene handler B, det er en dominant egenskab, og den anden, det lille b, det er en recessiv egenskab. Og den dominante, det er altså brune øjne. Brune øjne dominerer over den recessive blå. Så hvis mennesker har store B, man tegner nemlig, skriver altid det store bogstav, hvis den er dominerende, og lille b, hvis det er recessiv. Så hvis man har den her genotype, altså genbesætning på kromosomerne, jamen så er vi en dominerende og en recessiv, altså en vigende. Hvis man har det her, er der så nogen af jer har et bud på, hvilken udseende vil den her person få, hvis man havde de her gener her? Nadja? Vedkommende for brune øjne, fordi brun er dominerende. Det er nemlig rigtigt. Skidt med, at man kan sige, at man er bærer af blå øjne, men det, der kommer udtryk, det er ren brune øjne. Man kan ikke se, at man bærer det her. Man kan regne det ud, når man laver nogle stamtræer. Det skal komme tilbage til på en anden video. Så det er altså de brune øjne, der dominerer her. Lad os prøve at sætte det op i et skema, for det er sådan, vi har kromosompar. Vi har 23 kromosompar. Nu tager vi bare et af kromosomerne, fordi vi kan ikke have alle 23 med. Det vil sige, at en far, der er heterozygot, og hvad betyder heterozygot? Jo, herovre, vi lige går tilbage, det var store b, lille b. Hetero betyder forskellig. Så det er altså heterozygot. Der. Så faren kan give enten det ene kromosom videre, som er store b, det er dominerende brune, eller lille b videre, som er det recessive blå. Moren er også heterozygot her, hun er store b og lille b. Spørgsmålet er så, hvad bliver børn, og hvad er chancen for, at børnene de bliver de forskellige ting? Jamen, vi kan prøve at finde ud af, hvad bliver genotypen? Hvad for nogle gener vil et barn få, hvis de får det her kromosom og det her kromosom? Er der nogen bud på, hvad det kan blive? Nadja, igen. Stor B, stor B. Det er nemlig rigtigt. Så vi har store B, og det er det, vi kalder genotypen. Skal vi prøve at tage en mere? Hvad nu, hvis faren her han fik en lille b videre? Bettina? Så får den store b, lille b. Ja. Har du noget bud på, hvad man så kalder det? Hvis der er 2 forskellige. Man er recessiv og dominant, Bettina? Nej, det ved jeg ikke. Det her det er heterozygot, de er forskellige. Her er det ens, det er homozygot. Man siger, det er homozygot dominant. Man kan også godt få en homozygot recessiv. Den kommer vi til lige om lidt. Men her, jamen det giver måske sig selv. Moren hun giver et lille b videre og et store b. Nu skal vi lige passe på. Man skriver altid stort først i dansk, og det gør man faktisk også her.
Så vi skriver altid det dominerende gen først, og så det recessive bagefter. Det er en regel, og så har vi lille b, lille b. Den her, den siger vi, at den er homozygot recessiv, den er homozygot dominant, og de der to, de er heterozygoter. Så nævn ordene for dig selv, og prøv at få dem ind i munden, så man kan bruge dem. Det er ret stor betydning, at man bruger de rigtige farver, når man forklarer de ting her. Se, det her, det kalder man fænotypen. Men hvad så med genotypen? Det er genotypen, hvad så med fænotypen? Genotypen, det er de gener, der sidder der. Fænotypen, det er det fænomen, altså det, der kommer til udtryk ved generne. Vi snakkede før om, at vi havde en heterozygot. Nadia fortalte, at så havde man fænotypen brune øjne. Den giver brune øjne, den der. Og må det ikke også, den giver brune øjne, den her. Heroppe, altså, der er to dominerende, og der er ikke rigtig nogen konkurrence. Og store B, det betyder brune øjne i det her tilfælde. Så den person, han eller hun, får også brune øjne. Hernede, der har vi to recessive gener for blå øjne. Og der er ikke rigtig nogen til at dominere over de her recessive eller vigende gener. Så der er ikke andet for, end at få blå øjne. Det, der er lidt specielt ved her, vi har to heterozygoter. Vi krydser dem med hinanden, og så har vi et udspaltningsmønster. Man kan faktisk sige, hvad er chancen for, at to forældre, som er bærere af blå øjne, men selv er brunøjede, de får et blåøjet barn. Så kigger vi her, der er 4. 3 ud af 4 er brune, 1 ud af 4 er blå. Så siger vi, at vi har en 3 til 1 udspaltning. Og det er altså fænotypisk. Hvis vi kigger på genotyperne, så har vi en homozygot dominant, en homozygot recessiv, og så 2 heterozygoter. Så genotype der har vi 1 til 2 til 1. Men husk på, det er altså kun, når vi har at gøre med heterozygoter. Nu laver vi et eksempel med en homozygot og en heterozygot, der får børn med hinanden. Prøv at se, hvordan det ser ud. Her har vi moren. Hun er ren homozygot dominant. Begge hendes alleller, de er store B. Og her har vi store B og lille b, ligesom før. Og genotyperne, jamen det giver faktisk sig selv. Det var ligesom før, så har vi store B, og her store B, lille b, her store B, og store B, lille b. Se, hvis vi nu kigger på fænotyperne her, nu har jeg skrevet genotype og fænotype, så vi kan skille det ad. Det er måske ikke så fantastisk interessant, fordi hvis vi kigger på de her børn, uanset hvor mange børn de får, så vil de altid få den dominerende egenskab, for den er altid til stede. Så fænotypen altid var brunøjet her. Så derfor er den regel med 3 til 1, den gælder altså kun, hvis det er 2 heterozygoter. Hvis vi får en homozygot ind her, så ændrer billedet sig fuldstændig. Hvis I er i tvivl om, hvordan nedarvning er, hvor stor chance er der for, at børnene her får blå øjne, den er 0%. Før, der var den 25%, fordi 3 til 1, det er 25%. Så lav lynhurtigt sådan en lille kryds, og så få sat genotyperne ind, så man får fundet ud af, hvad er chancen for, at man får det ene eller får det andet. Det kan være nyttigt, når man står med nogle stamtræer, som vi skal til at gøre senere. Men nogle af de ord, vi har haft, genotype, fænotype, allelle gener, homologe kromosomer, homozygot, heterozygot, locus osv., de står alle sammen her med forklaring af, hvad betyder de. Genotypen, det kan fx være store B, lille b, altså de gener, der er på kromosomet. Fænotype, udseende, blå øjne. Allelle gener, de passer sammen 2 og 2. Det er ikke det samme, for det kan godt være blå gener og brunøjede gener. Så det er jo ikke det samme, men de koder begge to for den samme egenskab, altså øjenfarven. Eller hud, eller hår, eller krøllet hår, eller hvad det nu kan være. Homologe kromosomer, det er dem, der passer sammen 2 og 2, når vi ser det her genkort fra starten. Homozygot, 2 ens gener, store A, eller lille A, og heterozygot, der hvor de er forskellige. Locus, det er så, tænk på lokation. Lokale, det betyder en placering i et bestemt sted, altså et bestemt sted gen, det sidder på kromosomet. Så der er mange nye ord, og der er faktisk flere end dem her også. Men til at lære dem til en eksamen, vil det faktisk blive vægtet højt,
at man kan bruge de her fagord. Og lige præcis i genetik er der rigtig mange fagord, der skal læres. Ja, det var et gens nedspaltning den her omgang.